Og så er vi ellers tilbage her i Sønderborg Lufthavn, hvor vi sender fra direkte i dag, og det gør vi jo altså i anledning af, at det er i dag den første tur til Bornholm, som Alsie Express flyver. Og det er jo en sommerrute, som Alsie Express har valgt at oprette her de næste uger, og jeg kan allerede sige, at det er en rute, som faktisk stort set næsten er udsolgt. Jeg talte lige med Lone Koch, direktøren for Alsie Express, som fortalte, at der var omkring 200 billetter tilbage. Så det må man sige har været indtil videre et rigtig, rigtig flot succes. Og det, I kan se her i baggrunden, jamen det er jo altså de første gæster, som flyver altså her fra Sønderborg og så over til Lufthavnen, altså Bornholms Lufthavn, med afgang her kl. 10.45. På Sønderborg Nyt, der følger vi med hele vejen over til Bornholm. Vi regner med, at vi lige kan nå at fange Lone Koch, som faktisk er her. Og Lone, det er jo en festdag i dag jo. Det er absolut en festdag i dag. Tillykke med en ny rute til Bornholm. Tak skal du have. Hvad er det jo godt nok kun en sommerrute jo? I har allerede meldt ud, at det faktisk er så stor en succes, at I kommer igen med sommerruten til næste år. Det kan du tro, og der starter vi også noget før, cirka 1. maj. Men alt det falder på plads i oktober måned, så sætter vi billetterne til salg. Og det er jo lidt af en succes, det sagde jeg jo her i indledningen, at der faktisk stort set næsten alt solgt efterhånden. Det er korrekt. Vi har 200 pladser tilbage nu, så der er en mulighed for at komme mellem Sønderborg og Bornholm stadigvæk resten af sommeren. Alsie Express, må man sige, har været i noget af en udvikling her den sidste periode. Altså, det startede med ruteflyvningerne mellem København og Sønderborg, så kom der lidt Gislev rejser til. Så forleden dag skulle vi så høre, nu skal I også til at flyve fra SAS, og så er der så Bornholm i dag. Ja. Det må da gå fantastisk for vores lokale flyselskab, eller hvad? Ja, men vi er sandeligt også glade. Og ved du hvad, netop i dag, den 2. juli, der har vi sendt en flyver fra Sønderborg til Stockholm med gæster, en flyver fra Sønderborg til København med gæster, og en flyver fra Sønderborg til Bornholm med gæster. Det er da en succes. Vi glæder os i hvert fald rigtig meget til en tur med Alsie Express, når vi skal til Bornholm her om et øjeblik. Tak fordi vi må forstyrre dig her, Lone. Velbekomme. Jeg kan se, at du har travlt, du har også givet alle gæsterne på plads. Vi skal lige have børnene inden først, jo, så de kommer til at sidde ved et vindue. Det er jo vigtigt, når man skal til Bornholm. Sådan er det. Ja. Godt, vi glæder os til flyveturen og til jer seere og læsere på Sønderborg Nyt. Jamen, så vender vi altså tilbage, når vi lander i Bornholms Lufthavn om sådan cirka en times tid. Der sender vi det overfra, hvor vi har en snak med direktøren for Destination Bornholm, som kan fortælle noget omkring, hvad er det så os, der kommer herover fra Sønderborg, som kan opleve på Bornholm eller Solskinsøen. Og så kan man jo faktisk sige, at det jo både er en solskinsø, vi kommer fra, og vi også går over til. Så følg med om en times tid, halvanden, så sender vi fra Bornholm.